Ja, vi skulle høre lidt omkring denne sæson her i forhold til sidste sæson. Hvordan ser du holdet? Hvordan er holdet i forhold til sidste sæson? Det ved jeg ikke endnu, men jeg tror, at vi skal være lige så stærke som sidste sæson, og jeg håber, at vi bliver bedre. Fordi vi skal jo nu spille Eurocup, ikke kun Dameligaen og Danmarks Pokal, men også Eurocup, og vi er nødt til at blive stærkere, end vi var sidste sæson. Og det betyder, at vi har ikke fået så mange nye spillere, men det betyder, at de spillere, som vi har, er nødt til at blive lidt bedre. Og jeg tror på det. Og hvad er den spillerfragang og tilgang, der har været? Hvem har I mistet, og hvem har I fået? Lauren H., vores amerikaner, er gået, men vi har fået Stephanie Madden i stedet for hende. Og jeg tror, Stephanie, hun er ikke lige så høj som Lauren er, men hun er meget kraftfuld, og hun vil være meget god tilgang for os. Så har vi mistet Christina Dalgaard, som er meget høj spiller. Men vi har fået Annette Johansen, som har før spillet for sidste. Hun kom fra Værløse. Og så Julie Kongeskov, som er kommet fra Amager. Og de to vil hjælpe os meget. I havde en lille turné i Sverige, hvor I var på sådan en preseason, nogle kampe mod nogle gode svenske hold. Hvordan gik det, og hvordan kunne I mærke styrkeforholdet? Det var okay, men det har også vist os, at vi har en stykke vej, som vi skal gå, fordi at de spiller med mere energi, mere kraft, mere power, end vi gør. Og vi er nødt til at gå derop. Og det var godt for os at sætte. Og forskellen er måske så stor, men det er det, som vi arbejder på nu. At få mere energi i kampen, mere fysik i det hele, som vi gør.